Elias, du er helt oppe i toppen. Det er fandme sejt, det er. Det er bare i orden, det er. Vink til far. Elias? Anja, kan du ikke lige prøve at stille dig hen til træet en gang? Her foran. Jeg skal lige have et billede af, så folk kan få en fornemmelse af, hvor højt det er. Ja, tak. Det sagde til mig mod i orden, Elias. Mikkel, hvor er du henne? Jeg er på vej nu. Hvad? Nej. Elias? Elias? Det er godt til din dagbog.